Jeg vil nu vise dig, hvordan du kan finde nye kunder fra CVR-registeret. I venstre-menuen finder du en forstørrelsesglas, som du skal klikke på. Herefter har du mulighed for at søge efter danske virksomheder, baseret på postnummer, by, antal ansatte, branche og reklamebeskyttelse. Du kan vælge, om du vil se de ikke reklamebeskyttede virksomheder, beskyttede eller alle sammen. Hvis du klikker på Vis, kan du vælge, hvilke kolonner som du ønsker at se, som for eksempel antal ansatte. Når du trykker på plusset, vil du oprette kunden direkte i dit CRM, hvor du kan arbejde videre med kunden. Hvis knappen Tildel til medarbejdere står til ja, vil dine øvrige medarbejdere automatisk få adgang til de oprettede kunder. Så nemt er det. Rigtig god fornøjelse.